Yes, velkommen tilbage. Så er det mandag. En ny uge. God mandag, ny uge. Klokken er halv et. Jeg fik sovet lidt. Og vil uploade video. Lad os prøve at lave en... jeg læste sent i går om Southwest Airlines. Det gjorde jeg, fordi det er så specielt på den måde, at det amerikanske flyselskab Southwest Airlines... De bruger kun de der Boeing 737 fly, de har 771 af dem eller sådan noget. Så det er sådan lidt, det største. De er verdens største low cost airliner, altså sådan et budget airline, som har det der koncept med at flyve til en lav pris. Det er så det, Ryanair også har det koncept i Europa. Men Southwest Airlines, de har så nok et bedre ry, fordi de deres ansat er i fagforening. Der tror jeg, der 85% af deres ansat i Southwest Airlines, de er med i en form for union. Det hedder sådan union i en fagforening. Så de har så base her i Dallas, i Texas. Det startede i Texas. I Texas, staten Texas i USA startede det. Og så, det er derfor, det hedder Southwest, altså sydvest, det er så de der sydstater, sydvestlige stater. Texas, Arizona, Nevada og New Mexico og sådan noget dernede af, og Californien. Så de har også nogle mega lange flyvninger, men de der Boeing 737 er jo ikke bygget oprindeligt til at flyve 5-6.000 km og sådan noget. Men de kan det jo nu, på grund af, at de er blevet så gode. Så lad os lige åbne, hvad det glemte jeg. Lad os åbne Boeings website. Du skal måske ikke bruge det. Så lad os lige hente min dåse. Ej, de der Boeing 737 fly oprindeligt er jo ikke lavet til at være sådan nogle langdistance fly, jo, men fordi de er blevet så forbedret efter så mange gange. De der Boeing 737 Max fly er så den sidste version. De kan så række helt op til 6.000, men hvor langt de kan række med fuld passager og sådan noget, det ved jeg ikke. Det står der ikke der. Så om de rækker op til 6.500 km, så er Boeing 737 Max 8 og 9. Men faktisk den der Max 7 kan række endnu længere. Og det er så dem, det der Southwest har købt. Men de har så base her. Hvis jeg kan finde den der, er sådan en lille blå prik, man skal trykke på for at åbne. De har så base på den der Dallas Love Field Airport. Har Southwest base på. Der er 8 gram, men det er jo så midt om natten nu. Nej, det er så 5.30. Det er derfor, der ikke er så mange fly nu. Det er simpelthen fordi, det er super tidlig morgen i USA. Så du kan også se, der er bare helt... De starter så klokken 6. Flyver til Los Angeles. Men vi er så i Texas. Vi er i Dallas. Sydvest Dallas. Byen Dallas her, der er også en anden kæmpe Dallas International Airport, ligger derovre. Så de gør ligesom Ryanair, de har sådan en sekundær airport, som måske lidt, de bruger sådan måske, jeg ved ikke om de bruger, de sådan, jeg tror de bruger mere de store lufthavne også i USA. Jeg tror ikke, de bruger sådan nogle lufthavne, der ligger 50 km væk fra Los Angeles og sådan noget. Så det er sådan en kæmpe monsterby, Dallas, og ligger deroppe. Det var lækkert, for jeg troede, Dallas lå nede ved kysten. Det Dallas ligger der, så Houston ligger der. Og Louisiana, San, et eller andet, Antonio og sådan noget. Så ligger der, det så Texas-staten. Det er Texas, State of Texas. Og så ligger New Mexico-stat her. Så ligger der Phoenix. Phoenix har et flight til Phoenix her i Arizona. Phoenix, de har et flight til Honolulu. Men det der Southwest ligger jo helt herude. 4.600 km ud til Honolulu, som ligger der. Honolulu, der flyver de dertil.
Honolulu på Hawaii. Så kan man finde den der lille blå prik, og så kan man se ruterne fra Honolulu. Men altså Southwest, de bruger så kun de der Boeing 737, så der, hvis der er noget med Southwest, hvis man kigger på, hvor de flyver hen for eksempel. Nu har jeg kigget på det i går, jo. Så for eksempel, de flyver for eksempel, hvis man klikker på Phoenix, så kan du se, så er der Southwest Airlines flyver der en gang om dagen 17.30, og American Airlines. Men det er der så 4.000, næsten 4.700 km. De har så ikke nogen, der flyver længere end det der til Phoenix. Der er ikke, Southwest har ikke noget derop til Danmark for eksempel. Og der er så også 5.400. De har heller ikke til Las Vegas. Det har de så, ja, det passer. Så 4.000 de har til Las Vegas, men de er ikke længere væk. Længere væk end, end Phoenix, altså længere østpå. Så langt flyver det er, altså for så Dallas, de har ikke Honolulu Dallas, fordi der er så for langt, det er der så 6.000, og men det kan de faktisk så godt flyve, så det er de der Boeing 737 Max 7 kan altså godt flyve, det der, de flyver så op til 7.000, og de kan altså godt, så godt flyve fra Dallas til, men det er derfor de har købt måske, så de kan godt flyve Super Max Range 7.100 km. Så vi kan godt flyve 6.000, men nok ikke med, med fuld last, jo. Så må du lære lige på at kigge på, på Dallas. Men lad os lige kigge, har du åben på Wikipedia, så kunne vi kigge, lige gå tilbage til Dallas. Det er der, de har deres hop, men de har jo så hop i, det er så Fort Worth, men det hedder vist Dallas, Fort Worth, det er sådan to byer. Nej, det er så Dallas, det er fordi det er to byer, der sådan smeltet sammen. Der er en by, der hedder Fort Worth og Dallas. Det hedder så Dallas, Fort Worth. De to byer er så smeltet sammen til sådan en kæmpe megaby. Og de bruger så... Det er svært at spille, fordi der er kun fly der ved den der Dallas International Airport. Jeg tror ikke, de flyver. Det er også en kæmpe mega lufthavn. Men alt det der er jo i Microsoft Flight Simulator. Alt det der, man kan gå ind og flyve en tur rundt over Dallas, se, der er 7 grader der, klokken er, se, det flyver om Southwest, flyver derfra, det gør de så nok ikke rigtigt, de flyver ikke derfra, så der er så American Airlines og sådan noget. Det gør de så ikke, men de har deres hovedkvarter, den der Dallas Love Field, som ligger der, den er sådan, var så helt tom før. Jeg ved ikke om det er den. Ja, der er den her. Så det er sådan noget. Men det var ved at være, at de starter så klokken 6 om morgenen. Så det er til Dallas, Austin. Dallas, Chicago. Som også er pænt langt. Nu skal ikke tage følge. Det er ikke lige nu, hvad Chicago. Det er så deroppe. Der er så ja, 1200 km. Så jeg kan ikke huske, hvor meget der var fra Los Angeles til New York og sådan noget. Jeg ved ikke, om de flyver tværs over. De flyver tværs over. Southwest, de flyver fra New York til Los Angeles og sådan noget. Det kan man så, hvis man lige kan finde. Men der er så tre lufthavn. Der er den der LaGuardia. Der er tre lufthavn, der er den der LaGuardia, man prøver at se om de flyver fra den der LaGuardia Departures. Om find noget Southwest herfra. Men det kan man altså bakke, det er nemmere at klikke, det er nemmere at klikke det der, så kigger man på ruter. Nå, de spørger om de laver, om Southwest flyver tværs over USA. Se, det er LaGuardia, de har faktisk ikke, de har ikke flyvninger på den anden side. Om der er noget med Southwest, det gør de så. Southwest flyver på den rute til Danmark 2006 fra LaGuardia. Det er sådan en lokal, det er sådan en, de bruger. De flyver måske også dertil, det kan også godt være, for Southwest flyver også til udlandet. Der er så 3.000 til Bahamas. Nej, det er så Southwest flyver så LaGuardia
Altså den der LeGuardian, det er så ikke sådan en langdistance. Så ligger der også en anden. Der er selvfølgelig den der store der, John F. Kennedy International Airport. Der ligger også den der Newark. Så må lige tjekke den der. Og så Departures. Og vi kan, der står United Airlines. Der er ikke en masse Southwest der, men jeg kan lige prøve at kigge, om de flyver derfra, fra Newark til Los Angeles, eller sådan noget. Southwest, ja, det gør mig lige tjekke. Vi prøver San Diego også, om der er noget Southwest der. Det gør de så ikke. Der er så 3.900 km, så det kan Southwest sagtens flyve der. De flyver op til 4.500. Men der er ikke noget til San Diego syd. Men det er så måske forkert lufthavn, jeg klikker på. Nej, San Diego dernede, og så er der United Airlines. Det er fordi, hver gang jeg klikker på noget, så flytter mit view. Det er så den store. Der er så 3.000 Los Angeles. Der så flyver så ikke der Alaska. I hvert fald ikke for den der Newark. Så nu er det ikke John F. Kennedy Lufthavn, jeg klikker på, den anden. Så jeg har ikke set noget Southwest endnu. Prøv at kigge på San Francisco. Nej, der er ikke noget South. Så flyver de så måske for John F. Kennedy. Så ja, så flyver de fra en helt tredje lufthavn tæt på her, som jeg ikke ved, kender til. Så den der. Departure, selvom der er noget Southwest her. JetBlue. Delta. Så. Nej, det er jo så, det er jo længste rute, en af de længste ruter i USA. Der er jo New York til Los Angeles eller sådan noget. Det er der, prøver jeg at kigge på det. Så ellers skal det svære, så skal man flyve Honolulu. JetBlue, der 3.800 km til Mexico, men de flyver altså også til udlandet. Aeromexico, der 3.400 km, det kan sagtens flyve derfor til. Altså sådan en Boeing 737 Max kan sagtens flyve. Dernede Cancun. 2.000, og Botoka kan flyve 4.500 og sådan noget. Der er så 4.000 dernede. Delta Airline. Jeg har ikke set noget. Og så Karibien også. Bahamas. Men lad os nu finde Los Angeles. San Diego. Nej, det gør det ikke. Der er også lufthavn dernede, American Airlines, så også noget deroppe. Så. JetBlue, Delta. Nej. Der er også lufthavn deroppe. Og der. Jamen det gør de så ikke. Af en eller anden grund flyver de ikke New York til Los Angeles. Det er sådan lidt mærkeligt. De flyver så heller ikke til San Francisco. Eller simpelthen fordi de bruger ikke nogen af de der tre lufthavn inde i New York. De bruger noget, der ligger anderledes. For eksempel, der er også en lufthavn her. De bruger nogle lufthavn, jeg ikke kender til. Se, der er noget her også. Noget lufthavn, jeg ikke kender til, så. Men jeg kender kun de der John F. Kennedy og Guardian og den der. Der ligger også noget, kunne være, der ligger noget lufthavn længere ud tættere på New York, som jeg ikke kender, som de bruger der. Umiddelbart, jeg kan ikke lige komme i tanke om, hvad det skulle være, så. Der er noget deroppe. Der er den der Western County Airport. Skal være, det er den, de bruger.
JetBlue, det gør de. Nej, JetBlue, det er ikke det der Southwest, vi kigger på. Vi kan prøve at se på den der. Roots. Nej, det gør de så ikke. Men så lad os kigge på den der Dallas. Men lad os gå tilbage til Dallas, Fort Worth, Love Fields. Men lad os gå ind og